klokken den er 12, og jeg lige sådan kom i tanke om, at jeg har fødselsdag i morgen. Eller jeg kom ikke i tanke om, at der er en, der skrev det til mig, og jeg har slet ikke tænkt over det. Jo ældre man bliver, jo mere er det bare, så man har flere fødselsdage, og så lige pludselig så... Og er det her min 25. fødselsdag? Så bliver jeg 25, mand. Så skal jeg jo snart dø, for at gå tragisk. Nå, men jeg sidder og redigerer, og det vil jeg blive ved med, så... Vi ses lige om lidt igen. Jeg sidder også og drikker kult, og der er en, der fucking ringer til mig. Vi ses lige om lidt. Så har vi fået redigeret en masse videoer nu. Jeg kan ikke få det. Vi har fået redigeret en masse videoer nu, og jeg skal snart til at op og hente Freja. Klokken den er altså 4:15 lige nu, og ja, jeg skal hente hende efter spisetid. Og så skal vi hjem her, og så skal jeg redigere videre. Så jeg har ikke lavet en fucking hat i dag, det der sidder og redigerer. Jeg har fået en masse redigeret, og jeg regner med, at jeg skal redigere, ja. Her i nat. I morgen er det min fødselsdag, tror jeg allerede, jeg har sagt. Det er overhovedet ikke, altså. Jeg troede, det var den 14. eller sådan noget. Ikke det allerede den 20. i morgen. Så når I ser den her video her, så er jeg fødselsdag. Så I kan lige ønske mig tillykke. Gør det, mand! Så jeg lige filmet et klip og finder ud af, at jeg har glemt at sætte kameraet til at optage, så... Jeg tager lige det samme igen, og så lader jeg som om, at det bare noget, jeg står og siger nu. I tænker nok, men Kasper, hvad skal du så i morgen? Når det er din fødselsdag, jeg skal absolut ikke en fucking hat. Jeg har ikke planlagt noget som helst. Jeg har ikke inviteret nogen til fødselsdag eller noget som helst. Og jeg faktisk, tror faktisk ikke, jeg har holdt fødselsdag siden jeg blev 20. Og det er fucking dårligt, altså. Jeg er så ringe mand til at invitere folk til fødselsdag og sådan noget. Men jeg skal blive bedre til det. Det må være mit nytårsforsæt. Blive bedre til at invitere til fødselsdag. Jeg kan kun skrue op én gang. Skrue op. Jeg kan kun fuck op én gang. Og egentlig også med Frejas fødselsdag, men ja, okay. Jeg ved ikke, om jeg... Altså i morgen, der skal jeg bare være sammen med Freja og have hende, så det bliver hyggeligt nok. Altså det eneste, jeg kan komme i tanke om, hvis der skulle komme en fest eller noget som helst, det var, hvis nogen, der holdt en surprise party for mig. Men jeg har ikke nogen venner, så det regner jeg ikke rigtig med, at sker. Det er faktisk næsten 1 milliard % sikker på, at ikke sker. Ensom. Men det ville være rigtig hyggeligt, hvis I lige skrev tillykke til mig dernede. Og skrev, I håber, jeg fik en fantastisk dag. Nå, vi skal hen Freja, og det skal vi nu. Hvor kæft, jeg koger, mand. Jeg har faktisk halvtravlt. Lige pludselig så tænker jeg, nej, jeg skal måske lige kigge på rejseplanen. Lige med, når busserne kører, at lige skal tjekke dem. Så slår jeg det op, så skal jeg ikke være ude af døren 1 minut efter, jeg kiggede. Så tænker jeg bare, shit, mand, så er jeg bare hurtigt kommet i tøjet nu. Og så skal jeg bare gå i sådan okay tempo. Jeg har sikkert glemt alt muligt, men jeg skal ikke rigtig have noget med. Jeg ved i hvert fald allerede nu, at jeg har glemt en sut. Og jeg ved nu, når jeg lige tænker over det, at jeg har glemt noget at drikke til hende. Jeg kan få en sut med i det derhjemmefra. Dem af. Så må vi lige gå ind og købe noget at drikke til hende, for hun bliver altid tosti, når vi kører. Så er det typ tosti, tosti. Nu skal vi lige få det lange ben foran, og så skal vi komme ned til bussen, så den ikke når at køre, inden vi kommer frem. Super. Vi ses lige om lidt. Når vi har hentet Freja, så skal jeg også lige... Fuck, der varmer meget hernede. Jeg håber, I kan høre mig. Lige så snart, at vi har hentet Freja, så skal jeg lige ind i Fakta eller Føtex, så fanden er nu lige her åben. Og så skal jeg have noget energidrik. Jeg er fuldstændig smadret, bare jeg så bare den spille computer, skulle jeg sige. Jeg har ikke spillet computer, redigeret video. Jeg håber, jeg kan få 2 videoer færdige her, inden jeg går i seng. Så har jeg i hvert fald redigeret sådan hen over weekenden her. Og så skal jeg ikke tænke på det. Jeg vil gerne have tid sammen med Freja, nemlig, selvfølgelig. Så og det skal jeg nok få, så jeg skal bare redigere det der, og når det er fikset, så kan jeg hoppe i seng, og så kan jeg bare slappe af hele weekenden sammen med min dejlige, smukke ansigt, og så også min datter selvfølgelig. Nej, det var hende, jeg mente var smuk, men jeg skal nok få hentet hende nu. Så er vi snart fremme. Jeg vil få hentet hende, og så skal jeg se, om Føtex der har åbent, så jeg lige kan få de der energidriks der. Men lad os lige få hentet. Så har vi været i Føtex og fået energidrik, og så ser vi, de havde til 5 kroner. Åh, Cordy! Så fik man da lige købt et par af dem i hvert fald. Lige lagret op igen med Cordy, fordi der var tilbud på dem, mand. Hold lærte futte, mand. Kan ro på. Jeg er ikke på kur, eller... Jeg prøver ikke at tabe mig, eller sådan noget. Jeg spiser bare corny, okay? Men nu vil jeg komme hjem og spise min corny og drikke min sunde energidrik.
Jeg får mere og mere lyst til at få kørekort, når jeg kører i de busser her. Den første bus, jeg kørte i går, ind til banegården, den gad først ikke, kørte han ikke bussen ned, og den var sindssygt høj. Jeg var bare ved at tage et monster, og Freja, hun ligger og sover jo, så altså... Men jeg kom heldigvis ind der med nød og næb, altså det var sat med, altså, ja. Men han gad ikke at køre den ned. Og så inden vi kom ud, så ved jeg ikke, lige pludselig begyndte den bare at bip og bip. Og jeg tror, jeg hørte på det der dyt, dyt, dyt. Det tror jeg, hørte på i, ved jeg ikke, 8 minutter eller sådan noget, mand. Og jeg tænker på dem, der havde kørt før, de må da være løbet med sindssygt hoved, hvis de har lyttet på den der også. Men den lyttede vi så på i... Ja, de der på vej hjem i 8 minutters tid. Og så da vi så endelig kom, havde hørt på det, hvor blev skingerne sindssyge, så kommer jeg så ud. Og så efter jeg havde trykket på den der, du ved, der er, sådan, der er en knap, eller det ved I nok ikke, men der er en knap til, når man har for eksempel er i kørestol, eller i par klapvogn eller barnevogn. Så kan man så trykke på en knap, så den ligesom, så ved de, okay, der er en, der gerne vil have, at vi kører hydraulikken, eller hvad fanden det hedder, ned, så det er nemmere at komme ud. Det gjorde han så heldigvis, efter jeg havde trykket en milliard gange på den. Men det var da meget rart, så kunne vi komme ud, og så skal vi ind i næste bus. Der kommer vi ind, meget nemt, det er simpelt, der kommer vi ind, og den er kørt ned og alt muligt. Og så nu vi skal, så tænker jeg sådan, ah, så endelig en buschauffør, der kan finde ud af det. Jeg trykker på den der klapvogn der, jeg er den eneste, der skal, jeg er den eneste, der trykker på den. Og så plejer den at sige ding, ding, to gange, så de ved det. Og så tænker jeg, så kører han den nok ned nu, når han gjorde det. Men nej, det gjorde han ikke, fordi at... Lad os dog spare de 2 sekunder, det tager at køre den ned og op, ikke? Ja. Hold kæft, mand. Jeg tror snart, jeg får kørekort. Lige snart jeg får taget mig sammen til fucking at tage det, så får jeg det fucking lort. Og så er jeg ligeglad, så, om jeg så skal stjæle en bil, eller hvad? Om jeg så skal stjæle en bil, så gør jeg det. Jeg skal bare ikke, jeg kan ikke køre med det fucking offentlige transport mere. Det er direkte til, det sutter, så fucking gevaldigt. Lad os komme hjem nu. Freja, hun sover stadigvæk. Hun er helt væk. Så vi skal bare hjem. Hun skal bare hjem i seng. Jeg skal ikke seng, jeg skal redigere. Men lad os komme hjem. Nu skal jeg ind herfra og ind i sin seng. Alt det der overtrøje af. Uden hun vågner. Sæt i gang. Nu er der en halv time til, jeg fylder 25, så synes jeg lige vil gå ind på min Facebook, ind på minder. Det er altid sådan en rigtig god ting, jeg ved ikke om Facebook kender nok til det. Men så må man se, hvad man har slået op de sidste mange år. Det kommer an på, hvor lang tid man har Facebook. Den dag her, så det er dagen inden min fødselsdag, så tænker jeg, der har sikkert skrevet sådan noget rigtig. Jeg ikke havde noget for lang tid siden, men jeg glæder mig til i morgen. Men lad os lige prøve at kigge på, hvad for nogle gamle statusopdateringer jeg lavede i dag for et år siden. Man ser, det er et år siden, at der var noget med Kims her. Så er der et billede af mig, der jeg blev tagget på. Er i København de næste 3 måneder? Der er stadig ikke noget med min fødselsdag. Er klar til at få bumpet sin væg i morgen. Nå, det var bare for lige at huske folk på, at det var morgen, jeg havde fødselsdag, så de lige kunne huske at lægge nogle kommentarer. Det fik jeg alligevel 2 likes på. Fuck, hvor er det her fedt. Okay. Så det var alt for 19. januar. Her er nogle minder, som vi håber, du kan lide. Nå, ja, så der var ikke rigtig noget. Så det... Der var det der billede med mig som barn. Har det noget... Det er ikke noget med fødselsdag at gøre. Vi kan jo vente til klokken er 12, og så ser vi, hvor meget jeg har skrevet. Der er sikkert en del flere statuser der. For der har jeg sikkert været rigtig akavig. Prøv at lade os vente. Vi vender lige en halv time, så vender jeg tilbage. Man kan sgu ikke... Så den her fødselsdag går nok over i historien jo. Det bliver nok min sidste fødselsdag. Okay. Jeg håber, at jorden den bliver ved med at køre rundt, selvom... Ja. Der er i hvert fald rigtig mange, så kan jeg se, at jeg har venner, fordi så er bare rigtig mange, der har kommenteret, når jeg har fødselsdag. Så ved man bare, at man har venner og rigtige venner og folk, der elsker en og sådan noget. Jeg skal snart i seng.
jeg vil få redigeret færdig nu, og så vil jeg hoppe i seng. Fordi Freja, hun vågner. Hun er jo ligeglad. Hun vågner, når hun vågner. Så skal jeg bare være klar. Så ja, nu er jeg hoppe i seng, og så håber jeg, at I nåede at se med, og så ses vi i morgen. Vi ses. Hej hej.